Ved årets festforelæsning vil jeg fortælle om molekylære mekanismer for kommunikation mellem celler, og hvordan viden herom kan anvendes til udvikling af nye lægemidler. Et menneske består af billioner af celler, der kommunikerer med hinanden ved udsendelse af signalstoffer, der udsendes fra en celle, og som så modtages af signalmodtagere på andre celler. Et eksempel herpå er kommunikationen mellem hjerneceller, der foregår her, hvor cellerne møder hinanden. Jeg kan pege herover, og I kan se, at vi har de forskellige nerveceller, og her har vi en såkaldt synapse, hvor signaltransmissionen foregår. Men vi kan starte med at tage på en lille rejse ind i hjernen på et menneske, og se på, hvordan vi kan forestille os, at det her foregår. Så de nervebaner, I kan se her, der foregår kommunikationen, der er elektriske strømninger, der kører imellem de her nervebaner. Og når en celle er blevet aktiveret af en impuls, vil det føre til, at der udsendes signalstoffer fra sådan nogle små blære, der er derude, hvor cellerne møder hinanden i synapsen. Der bliver så frisat signalstof, og der skal man kigge meget godt efter her i den her belysning, for at se, at der er faktisk nogle små røde molekyler, der bliver udsendt, og de fører det så over på den anden side, på den næste celle, og fører det til aktiveringen af signalmodtagerne. Denne kommunikation foregår ikke på tilfældig vis, men er meget specifik. Så man sammenligner det ofte med det, vi kan kalde en nøgle-lås-model, hvor vi her kan se eksempler på en klodskasse. Det vil sige, at klodserne skal passe ind i hullerne i kassen. Jeg tror, vi alle har prøvet at lege med sådan nogen, eller har børn, der gør det. Og denne her nøgle- og låsmodel, den kan så anvendes i det sygdomme ofte er forårsaget af, at der er gået noget galt i den her kommunikation. Så ved at forstå, hvordan nøglerne passer ind i låsene, så kan vi være dygtige og udnytte det til udviklingen af lægemidler. Lægemidler har jo været anvendt i mange år. Et af de tidligste kendte eksempler, jeg kender til, er fra Homers Odyssé, hvor det beskrives, hvordan opium bliver givet i et glas, og så giver det ellers anledning til glæde og mindre smerte. Opiums eller morfins historie er meget spændende. Det startede som sagt for mere end 3.000 år siden, hvor det begyndte at blive anvendt. Men i 1883, der var det så en tysk farmaceut, der fandt det aktive stof i opium, som han kaldte morfium, efter den græske gud Morpheus. Eller Morpheus. Og i 1874, der var det så en tysk kemiker, der syntetiserede en derivat, der hed heroin, som skulle være mindre vanedannende end morfinen. Det blev så markedsført af et tysk firma, der hedder Bayer, som lægemiddel i slutningen af 1800-tallet, men blev trukket kort efter tilbage fra markedet, da man fandt ud af, at det jo var stærkt vanedannende. Så sådan kan det jo gå, men ikke desto mindre udnyttes det jo stadigvæk som lægemidler, og der er jo også sådan, nu er morfin jo et stof uden for kroppen, men der findes også stoffer i kroppen, de såkaldte endorfiner, som er påvirker de samme låse, kan vi kalde dem, som morfin gør. Og i 1982, der fandt man så de her låse, fik dem klonet, som vi kalder det på fagsprog, og hermed var banen åbnet for, at man kunne begynde at kigge på den her interaktion mellem signalstof og signalmodtager meget mere præcist. Og det foregår i 3D. I kender sikkert alle sammen efterhånden 3D fra biografen, hvor det jo er blevet meget populært. Vi har anvendt det i mange år inde på instituttet, hvor vi sidder med sådan nogle briller på, og kan så visualisere de her processer i det tredimensionelle rum på skærmen. Og i og med, at man i dag kan tage nærmest fotografier af de her låse, så kan vi faktisk se meget specifikt på, hvordan de interaktioner ser ud.
Igen her er det en model af, hvordan den lås sidder, eller det, men det er en model baseret på et sådan fotografi. Så vi kan altså se, at der er et stof her i midten, peger lige både herover og herover, som altså binder nede i låsen. Og på den måde kan vi jo så rationelt begynde at udvikle lægemidler, der udnytter den her viden. Det er dog svært at være biologisk låsesmed, fordi i modsætning til en almindelig lås, så bevæger både nøglerne og låsene sig, mens man prøver på at låse op. Så det kan jeg også illustrere med en film her, hvor vi har et lægemiddel, der hedder gabin, hvor vi på en computer simulerer, hvordan denne interaktion foregår ned i en sådan struktur. Og I kan se, at både stoffet og signalmodtageren bevæger sig samtidig med, at stoffet bevæger sig ned i det. Så det er ordentligt svært at gøre det her, men man bliver hele tiden meget dygtigere til det. Og et eksempel på det fra min egen forskning er det, vi kalder virtuel screening, hvor vi lader computeren gøre det, I lige så, men gør det ikke med ét stof, men med 6 millioner stoffer. Et efter et afprøver den, om nøglen passer i låsen, og den rangerer dem så efter, hvor godt computeren mener, at den passer. Så det kan jeg også illustrere her, hvordan I kan se, at forskellige stoffer bliver afprøvet ned i låsen. Og man vil så typisk få sådan et arrangeret skema, hvor man kan se, hvorfor stof tror, den er det bedste. Dem kan man så købe eller syntetisere og afprøve i virkelighedens verden. Og se, om computeren så havde ret. Så den her virtuelle screening er altså en effektiv forbedring i forhold til screening af stofbiblioteker, der bare er randomiseret og udvalgt. Og hvis vi nu antager, at vi ved, at der er en signalmodtager, der er i stykker i forbindelse med en sygdom, og vi gerne vil lave en lås, der passer til den, så kan vi jo prøve at finde den en lås, altså en nøgle, der passer i låsen, og som kan blive til et nyt lægemiddel. Man kan screene tilfældigt udvalgte stoffer, og det er som sagt ikke særlig effektivt, eller også kan man jo prøve at lade computeren hjælpe sig. Og hvor gode de er til at hjælpe sig, kan jeg illustrere med eksempler fra min egen gruppe her, hvor vi i et projekt tog 3.000 stoffer, der var tilfældigt udvalgt, 3.000 nøgler, og så et for et prøvede vi det i biologien og se, om det nu passede ned i låsen, og der var så to ud af de 3.000 stoffer, der passede. Ikke en specielt effektiv måde at gøre tingene på. Men hvis vi så lavede en virtuel screening først, og kun testede 100 låse, var der så lige pludselig 5, der virkede. Og en anden teknik, jeg ikke har tid til at gå ind på i dag, som også er en computerteknik, der hedder kemogenomik, eller chemogenomics på engelsk, der var vi endnu bedre i det. 32 stoffer blev afprøvet, og 6 var effektive. Så det, jeg fortalte om her, var jo så, hvor vi har fundet en lås, og gerne vil finde en nøgle, der passer. Nogle gange har vi den modsatte situation, da især startede med kortlægningen af det humane arvemateriale i 2001, hvor man fik de 3.000 milliarder byggesten, der udgør vores DNA-arvemateriale, kortlagt. Ved at søge i de databaser, der kunne vi så finde nogle nye låse med ukendt nøgle til. Dem kalder vi for orphan- eller forældreløse låse, i det vi ikke kender deres forældre, deres såkaldte nøgler. Så jagten går nu ud på at finde kroppens nøgler til disse låse, og for at gøre dette, så havde vi brug for en model af låsen, en guldfisk og en frø. Så det vi gjorde, det var, så tager jeg smut tilbage her, at bygge en model, som I ser i venstre hjørne, hvor vi ud fra computermodellen kunne forudsige, hvad type af stoffer vi kunne forestille os, der kunne passe ind i den her lås. Samtidig et par år før os, var der en gruppe på Berkeley, der var meget interesseret i guldfisk, og havde fundet en lås, der lignede vores lås, i guldfiskens læber, hvor de viste, at den kunne binde såkaldte aminosyre, som er dele af proteiner, og de mente, at guldfisken brugte den simpelthen til at finde føde i vandet, som blandt andet jo består af proteiner. Og ud fra det kunne vi så gætte på, at det kunne være aminosyre, der var låse til denne her
eller nøgle til den her lås. Frøen kommer så ind i billedet, i det vi gerne vil afprøve det her i laboratoriet, og der er en velkendt metode at udtage frøæg, som er millimeter store æg, hvor vi så kan injicere vores arvematerialet for denne lås. Det er ganske få nanoliter, altså milliarder dele af liter, vi injicerer ind i ægget, og så vil den opføre sig som en celle og begynde at producere låsen for os på overfladen af cellen, som vi ser nederste venstre hjørne. Og så kan vi ved hjælp af elektroder, vi stikker ind i ægget, måle, om receptoren eller om signalmodtageren bliver aktiveret. Og hvis den bliver aktiveret, altså hvis nøglen passer ind i låsen, så får vi et signal, som vi sidder nede i højre hjørne. En elektrofysiologisk strøm over cellemembranen. Så vi udtrykte vores lås og afprøvede så de nøgler, som blandt andet computeren havde fortalt os, at vi skulle afprøve. Og det her, det er en af de dage, man ikke glemmer. Man skal huske sine succeser, og ikke kun tænke på det negative. Men der er selvfølgelig mange dage, hvor man ikke får gode resultater, men de dage, som den her, dem glemmer man aldrig. Fordi der fandt vi så endelig bevis for, efter flere års arbejde, at vi havde ret, og at det rent faktisk var aminosyre, der aktiverede denne her lås og kunne låse op for os. Det næste store spørgsmål, det er selvfølgelig, hvad laver de her nøgler og den her lås i kroppen på mennesker? Og for at hjælpe os til det, tager vi fat i en sidste art fra dyreriget, og det er musen, hvor vi har lavet en såkaldt knockout-mus, hvor vi simpelthen har fjernet genet, fjernet arvematerialet for denne her lås, og ved så at sammenligne denne mus med almindelige mus, kan vi håbe på, at vi kan finde forskellen imellem musene, og dermed hvad rolle både nøglen og låsen spiller i mus, og dermed forhåbentlig også i mennesker, og på sigt kunne man så forestille sig, at det kunne anvendes til udvikling af nye lægemidler. Til sidst vil jeg takke mine medarbejdere. Nogle navne har været nævnt her under foredraget, der jeg fremstillede tanker til mig. Og endelig vil jeg takke det frie forskningsråd, Lundbeckfonden og Alfred Bentons Fond, som har støttet store dele af den her forskning. Tak for ordet, og tak for opmærksomheden.